Velkommen til Søllerød Kro. Kom med. Om sommeren, når vejret tillader det, så har vi gårdhaven åben. Der har været små aftener, som vi har kunnet afholde ud. Ellers dækker vi op på lige fod udenfor, som vi gør inde i restauranten. Kom med. Bum, så har vi lige ham her stående og byde velkommen. Det er trofæet fra Bocuse d'Or, eller det uofficielle kokke-VM. Inden vi går i restaurant, lad os lige gå op og kigge på biblioteket. Det er en sjov ting, det er heroppe, hvor vi lukkede sager i gamle dage og røg store cigar. Biblioteket eller kirkegården for alle de vundne priser, som vi har været heldige og, eller dygtige og vinde i årenes løb. Der er lidt Michelin, som vi har, der er den danske spiseguide, der er white guide, og der er mange, ingen nævnt, ingen glemt, vil jeg hellere sige. Skal vi gå ned i restauranten og se? De hvide duge, de ligger på bord nu i restauranten. Vi starter i rytteren herinde. Det er fordi, vi er ved at klargøre til aftenservice. Tjeneren lægger sidste hånd på de hvide duge, så vi er klar til at tage imod mod gæsterne. Og bondestuen, som vi siger der først i. Vi har alkoverne, der går ned her. Vi har cirka mellem 50-60 pladser på Søllerød Kro, så vi omfavner bredt og gør en dyd i at byde velkommen her. Skal vi prøve at gå ud i maskinrummet og se herude, eller hjertet, som er køkkenet? Som I kan se, er vi fuldt i gang med at klargøre til aftenservicen, hvor der bliver pusset og plejet. Og også i køkkenet herude, hvor vi har maskinrummet. Multinin, som står og hamrer ud af hele dagen, hvor jeg står og laver de forskellige saucer. Og så ikke at få glemt nede bag i væggen, hvor vi har det kolde, hvor pastry de holder til, eller desserten. Og Rebecca, hun har førerholden hernede, og får det søde cirkus skubbet igennem her til i aften. Det er her, jeg er 14 timer i døgnet. Velkommen til.